Så kan jeg vise den til mor. Hallo? Også? Nå, hvad? Hvad er de søde? De er rigtig søde. De er simpelthen så søde. Bitte små. Jeg kan bruge meget tid på bare at sidde og kigge på dem. Ja, det er også dejligt. De er så fine. Åh, det er nu det ikke. Jo. Det vil jeg sgu. Skal jeg lige se, om jeg har et billede fra det lille født, hvis jeg Ja, det vil jeg gerne. Det kan jeg godt. Altså, det skulle være meget værd, hvis jeg ikke havde